jer velkommen til denne her video. Det er stadigvæk mandag, og klokken er ved at være 17.30. Nadia og Brian er taget hjem. Holly skal jo sove hos os i dag, hvilket vi er meget spændt på, om hun får hjemve, som hun gjorde sidst. Og Thomas var nødt til at køre hende hjem, så vi krydser fingre for, at hun ikke får hjemve, og hun stolt kan vågne op her i morgen. Så men de har leget længe ude i haven nu, både Holly og Sofia, så jeg tror lige, jeg går ud i haven for at se, hvad de laver. Malle, vil du med ud i haven og se, hvad de laver? Nå, det gider Malle ikke. Så du og spiller Candy Crush? Ja. Det er også hyggeligt. Jeg er nået til bane 2600 lige om lidt. Wow, det var langt. Ja. Hva? Det kan jeg hygge jer i til. Hva, Fluffy? Og Milla? Det er også bare dejligt, at det er så længe lys. Klokken er 17.30, som sagt, på den her mandag. Og det er faktisk lys til klokken er 18 nu. Det er dejligt. Hej, Pia. Hvad leger I? Det ser da hyggeligt ud. Ej, hvor hyggeligt. Vi leger vores forældre, de har sendt os op på rummet, og når de døde, og så var der... Og så fandt jeg en kæreste, som jeg har været for, kæreste med i mange år, og så fik vi en baby. Nå. Og skal vi sige, hvad det blev? Ja. En dreng, siger Sofia. Nå. Ja. Og nu havde jeg lige dødt. Ja, men jeg kommer lige med i lejen og ser, hvad der sker. Sofia er som sagt rigtig udbarnt, så det er dejligt at holde også gider at lege udenfor. Fordi Malle gider ikke så meget at lege udenfor, men Sofia elsker det. Baby. Er det en baby, der tager altså lige på? Pas dig lige på, din vilde pister. Man må bare ikke bande på YouTube-kanalen, vel? Det er det, jeg skal huske. Okay, nu er vi så glade. Kan vi så godt have en fest? Og så tænker jeg, men det er midt om natten. Det er midt om natten. Ja, men det er lige meget. Det er en baby. Og hvis vi skal kage, og så går vi lige ud af stuen. Ja. Se, hvad jeg har. Hvad har du? Et mariehøn. Ej, en lang negl. Det ser sjovt ud. Mormor, ja. Problemet er, at vi havde ikke lin, så mig og Sofia bruger hendes lin. Oh. Og den sidder ikke særlig godt fast, du kan se, jeg kan hende ikke også snart. Åh oh, nej. Så vi må holde den nede. Okay, tror du så snart den falder af? Hvad bliver det? En dreng! Vi lader lige lade, at hun kalder mig for storsøster. Men vores forældre sagde, at jeg var den ældste, og jeg var 15, og hun var 6 år. Og så skulle hun blive storesøster, fordi jeg har fundet en dreng. Åh, det var det, jeg sagde før. God leg. Vi får først hen anden, ikke? Ja. Jeg putter lige ham. Så får vi været sådan i maven. Og så tager jeg mere bare træt. Åh, du skal nok klare det, skat. Okay, og har din morfar siger, at det bliver vildt, vildt, når de gik ud. Når vi var i gang med en leg, så sagde hun, det bliver vildt, hvis du gør det. Yeah. Og så må du også sove her en anden gang. Ja, det må du. Hold det. Og kan vi kigge på den søvn her midt på festen, og så står jeg på den her gønge. Jeg faldt i søvn sådan her. Party! Party! Det er morgen! Hvordan har det lille puste? Ej, ikke band, Holly. Ikke band på videoen, vel? Her er det baby. Lækker. Nå, hvordan så? Må jeg se din kæreste? Ja. Det her, det leger vi af vores rumhund. Ah. Og jeg har købt den til Sofia. Ah. Det er det, Carla går af. Det er ikke vores hund. Er det Carla, der gør? Ja. Carla, kom herover. Ej, jeg troede, det var en andens hund. Nej. Carla. Jeg tror lige, der var
minikat. Jamen det er der også. Det har en kat. Der er en nabo, der har en kat, der løber rundt. Nå, I skal bare fortsætte lejen. Hvem har du fortalt dig det? Og så sagde du, det her jeg. Ja, ja. Hvem er det her? Det er min søster. Hun er skør i hovedet. Ja, det er hun. Jeg er bare så glad for, at jeg er til vejene. Kom der. Nu skal jeg også have det hele dagen. Nej. Hallo. Du var også der. Så vil jeg være hele natten. Ja. Kan vi sige dig, hvad jeg skal gøre, fordi jeg kommer sent over til ham. Så gør sådan her, hvor du lige stod her og larme som min kæreste. Og der larmen. Så vil jeg vise, hvad du gjorde. Det er jeg ikke larmen, så jeg ikke skulle. Og så gør jeg bare sådan her. Og så ligger jeg bare på det. Og det griner. Og så gik jeg bare herover, så kom hun. Det er ikke til vente i morgen, så jeg kan. Det gider jeg ikke at sige. Prøv lige at sige den nu bare. Hvad er det? Og så vask mig det. Vi må ikke sige det på videoen. Vi skal have en baby! Vi må ikke sige det på videoen. Ej, ikke hvis det er bandeord. Det er meget billigere. Skal I ikke også op og prøve at være på skibet? Det er da sjovt. Vi kan lege, skal jeg afsted for nogle sørøver, der vil tage babyen. Mor, det er ikke det, det handler om. Okay. En rumbaby. Nå, en rumbaby. Okay. Og det er en dreng. Hvorfor leger så ikke, at det er flyve rumski? Og i dag så skulle Sofia starte i en klasse, der hedder 0. C. Og så var der, så blev hun kærester med en dreng, uden jeg vidste. Okay. Karen. Og han hed Karen. Au. Må jeg ikke lige prøve at se det mad, jeg samlede hernede? Jo. Det synes jeg ser spændende ud. Det vil jeg gerne se. Det var skrummav. Åh. Og vores køkken. Åh. Jeg vil gerne se jeres skrummav. Ja, selvfølgelig. Jeg vil gerne se jeres skrummav. Kom, så er det for mig. Okay. Hej, Kalle. Her er vores kugle. Hej, Kalle. Her er vores lille kugle. Den her. Den. Ja. Og her er vores sovevang til Sofies min. Ja. Og så har vi rum. Og her har vi kokken. Ja. Jeg er rumkokken. Er du rumkokken? Jeg er en robot. Hvad skal jeg lave til jer i dag? Jeg er rumkokken. Nu skal jeg lave alt. Noget salat. Det har vi lige der. Kanker og ædel. Ej, Sofia. Det lyder altså sjovt. Ja, bare tag det her. Salat. Mm. Ja, tak. Så lader vi lige, du har spist det. Hvad vil du nu have? Et græskar. Græskarsalat, det kan jeg sagtens lave til dig. Græskarsalat. Hakker lige græskaren.
så tager vi lige et nødder på. Det er grænkogler, mor. Nå. Jeg tabte en. Så tager vi bare en her. Så tager vi nogle nødder. Ah. Så tager vi lige nogle nødder. Så er der en god mad. Så er mad. Din mad klar. Oh. Okay, tak fordi du gad at komme. Se, det er sådan, du mener. Det er en god leg. Men nu vil jeg lige gå ind til morfar igen og begynde at lave lidt aftensmad, til I kan komme ind. Hvad skal ind. Du have? Vi skulle have frikadeller. Ja. Yeah. Så kan I lige sige tak, fordi I så med. Og så laver vi en video, når det bliver mørkt. Vi laver en video, når det er mørkt, og ser om Holly stadigvæk kan lide at være her. Ja, hej. Hej. Husk at abonnere og like videoen, for når vi når 50.000, går vi live. Yeah. Og så er der præmier på højkant. Tak, fordi I så med. Hej.